Jeg står, fordi man kan støtte med skulderen mod masten, så står man meget, meget bedre. Men kig fremad. Alle de vil stille sig sådan her. Og man står rigtig dårligt for herude. Man står meget bedre med lænet op ad masten, som jeg gjorde før her. Jeg skal lige have den, prøv at få den lidt længere til lyden. Lige på det røde og rigtigt. Ja. Prøv at gøre på begge foran her. Og sæt det med skrevne ben på hver side. Sådan der. Og så skal du tage den af masken og sidde lige i skulderhøjde her og foran dig. Ja. Og så fast på det andet stød, som du næsten kan sidde i her. Og så bommer vi storsejl samtidig. Og så går vi på... Ja, men du bare flytte den af. Flytte den lidt til siden også. Og så skal du have den på. Det er rigtig nedlægget af vejen, når vi kommer over det her nummer. Om i Polen, og regionen står som en blå plads, når vi er på tørre.